deatomizer strike inbound. Enemy using an advanced UAV. We have confirmation on coordinates. Surveillance confirms enemy presence. Check your gear. Team Deathmatch.
They are in the group. Support is active. Shooter in. Enemy UAV in your vicinity. The enemy has a drone package. Enemy Vulture on the field. Enemy UAV. In the field house. Allies entering airspace. Enemy. Enemy tracer rocket in use. Your teammate called in Scorchers. Huskies, Trencher i Apex. Jo, jeg bruger den lige nu. En YouTube-video. Jeg skal bare lige lave den her match færdig, og så slutter jeg også YouTube-videoen. Friendly drone support is active. Ja, den er nødt til. Og jeg, forresten, jeg samlede også en sniper op, og så ramte jeg to, og så snakkede jeg to på et skud. Ja. Wow, så alle de camerbejder med den. Trencher. Den SMG. Og en af dem der, man kun kan få i kasser. Ja, nemlig. Jeg håbede godt nok på mamma, altså Mauler i Apex. Men så heldig var jeg heller ikke.
Ja. Jeg spillede også lidt zombies i dag, og det var sådan, at jeg fik noget til det. Det er fucking rundt, før du har så mange keys. Se, hvorfor fuck bruger alle de shotguns? Men alle bruger bare de samme shotguns inde i banen. Ja, banen er næsten færdig. Ja. Vi har 91 kills. Er du? Fy, hvorfor, man? Altså, hvorfor skal alle bruge de samme scorefields? Ja, 96-95. Men hvorfor, man? Jeg synes, alle render rundt med shotguns. Det er pisse irriterende. Man kan ikke gøre en skid, man. Har du også set med to nye våben? Eller nej, tre nye våben. Ja, eller det er nogen, man kun kan få i kasser. Det er en katana, hvis du ved, hvad det er. Et meget langt sværd, og så er der sådan en nej, det er der ikke, men der er og så er der kommet en launcher, altså en RPG eller noget. Og så er der kommet your promotion entitles you to Saber Team 7. Launcher, det er jo secondary weapon, så man kan kun kigge den på nummer 2. Men den hedder Venom X, og så er der sådan kommet to melee våben. Den ene, det er en katana, og så er der en nunchucks. Det er sådan nogle, hvor der er to stave, og så i midten af dem, der er sådan en kæde, der holder dem sammen. Og den kan man slå med. Og det, jeg har seriøst prøvet at samle dem op, de er mega vilde.